Mænd er de rene testosteronbomber, og det giver dem ikke bare store muskler, men også store hjerner. I dag i Viden om skal vi se nærmere på, hvordan det mandlige kønshormon, testosteron, former mandens krop og hjerne. Der er altså et omvendt forhold imellem testosteron og intelligens. Testosteron er grundlaget for hele mandens eksistens. Uden testosteron ville alle fostre blive til piger, som denne brasilianske volleyballstjerne, der genetisk set er en mand. Der skal testosteron til, og kroppen skal opfatte testosteronet, før det kan blive til en dreng. Undersøgelser tyder også på, at det er testosteron, der giver manden en hjerne, som er større, og måske tænker mere systematisk end kvindens. We think that fetal testosterone is having a masculinizing effect on the way the person thinks and ultimately on the structure and the function of the brain. Endelig skal vi høre om, hvad det betyder for mænds sexlyst, muskelmasse og fedtdepoter at blive kastreret. De bliver ikke nær så stærke, de opbygger ikke noget muskelmasse, og de bliver federe. Det her er Syddansk Universitet. Her skal vi ind på Institut for Idræt og Biomekanik for at se på, hvordan testosteron påvirker mandekroppen. For hvis du som mand synes, at du engang imellem tænker med underlivet, så er det ikke helt forkert. Det mandlige kønshormon det dannes nemlig i testiklerne, og det påvirker både mandekroppen og mandehjernen. Og Helmut Nyborg, du er professor i udviklingspsykologi, og så er du kendt for en lidt kontroversiel forskning, fordi nogle af dine forsøg har vist, at der findes flere højintelligente mænd end kvinder, og så har du også koblet intelligens med religion. Men nu skal det altså handle om testosteron og intelligens. Og her har du også en teori. Hvad går den teori ud på? Ja, i al korthed så går den ud på, at hvis en mand har for meget testosteron, er det ikke så godt for hans intelligens. Og hvis han har for lidt? Hvis han har for lidt, så ser det ud til, at han er rimelig højt begavet, statistisk set, men til gengæld er han ikke reproduktiv. Okay, og det skal vi høre meget mere om senere i programmet, og vi skal også se, hvordan testosteron generelt påvirker selve kroppen. Men lad os lige først se, hvad det overhovedet er for noget. De fleste har en forestilling om, hvad det vil sige at være en rigtig mand. Mange af de træk, der kendetegner manden, både hvad angår krop og hjerne, skyldes testosteron. Testosteron er et hormon og produceres i mandens testikler. Det er hjernen, der sender signal til testiklerne om at producere testosteron og sende det ud i blodbanerne. Den voksne mands testosteronproduktion er forholdsvis konstant, men i en gruppe mænd vil der være nogen, som producerer mere testosteron end andre. Ude i kroppen virker testosteron forskelligt i de forskellige væv. For eksempel kan det stimulere til større muskelvækst og påvirke hjernen, så manden får en større sexlyst. Faktisk danner kvinder også testosteron i deres ovarier og binyrer, men de danner kun en tiendedel af mandens testosteron, og derfor betegner man det som et mandligt kønshormon. Manden danner altså testosteron gennem hele livet, og det kan til dels forklare, hvorfor han tænker og opfører sig, som han gør. I det hele taget så spiller testosteron en stor rolle inden for rigtig mange områder, og heldigvis er det også noget, der bliver forsket i. Og Tue Kvorning, det er jo blandt andet sådan en som dig. Du er Ph.D. i idræt, og så er du manden bag de her forsøg, hvor I vitterligt har, om end rent kemisk, kastreret en gruppe mænd. Hvorfor gik I i gang med de her forsøg? Jamen, som sportsfysiolog så er jeg interesseret i, hvordan kroppen reagerer på træning, og jeg interesserer mig for styrketræning, og der ved vi fra tidligere forskning, at testosteron er en spændende mekanisme i den sammenhæng der. Og ved at indgå et samarbejde med Odense Universitetshospital med endokrinologisk afdeling, så havde vi muligheden for at medicinsk at kastrere de her unge mænd. Og vi gjorde så det, vi delte en gruppe af unge mænd, som deltog i forsøget AB2,
en gruppe, der fik placebo-medicin, og en gruppe, der fik det her medicinske præparat, som hedder en GnRH-analog, og som hæmmer deres testosteronniveau. Og dem satte vi så til at styrketræne i 8 uger, hvor vi tester dem før og efter. Og der kunne vi så se, hvordan det at ikke have testosteron i kroppen gør i forhold til at reagere på styrketræning. Og kan du kort forklare eller fortælle mig, hvad resultaterne de så blev? Det, der sådan var det primære, det var, at som følge af styrketræning, der blev den her gruppe, som ikke har noget testosteron, de blev ikke nær så stærke. De opbyggede ikke noget muskelmasse, og de blev federe. Og det er spændende resultater i forhold til, at de her unge mænd jo blev mere aktive, end de var i forvejen, og så på trods af det blev de federe. Ja, og det skal vi høre meget mere om senere. Men først så skal vi lige høre fra dig, Peter Koch Hansen, for du var jo en af de mænd, som frivilligt lod sig kastrere, i hvert fald i løbet af de her 8 uger. Hvordan påvirkede det dig? Det kom i sådan en tretrinsraket nærmest, at i starten af forsøget, der var det helt tydeligt, at mange præparater, mange testosteron påvirkede sexlysten, både fysisk og mentalt hos mig. Efterfølgende så var det så, at skægvæksten blev begrænset, og afsluttende at fik sådan en hedeture, som man siger, at kvinder i overgangsalderen også får, som var ganske ubehagelige. Så du og sikkert også din kone glæder sig til, at dit testosteronniveau det blev normalt igen? Det blev helt sikkert normalt, og lysten kom igen. Det er der ingen tvivl om. Det er godt. Og Tue, det var jo præcis den maskine, som Peter han sidder i her, I brugte til jeres undersøgelser. Hvordan gjorde I det? Ja, maskinen den kan måle Peters muskelstyrke i låret, og det gør den ved, at han presser mod armen her. Og hvis jeg beder Peter om at presse, så kan jeg registrere en styrke herovre. Og hvad viser de her så? Jamen det viser, at Peter han presser med så og så mange newton. Og hvis vi nu kigger på grupperne bredt set, så var det således, at den gruppe, som ikke havde noget testosteron, altså den gruppe, som Peter var med i, jamen de blev altså ikke nær så stærke, når de blev testet efter styrketræningsforløbet, som gruppen, der var normal, som havde altså et normalt niveau af testosteron. De udviklede flere newton her i apparatet og viste altså en større fremgang. Så det var en af konsekvenserne ved, at I fik dem kemisk kastreret. Ja. Om lidt så tager vi ud på Odense Universitetshospital for at scanne Peter for både fedtmasse og muskelmasse. For som Tue han sagde tidligere, så blev forsøgspersonerne jo altså også federe. Og i det hele taget, så er det altså rigtig vigtigt, at mændene de får tilført testosteron allerede fra fosterstadiet. For uden det, så blev de slet ikke mænd. Ved de olympiske lege og andre store sportsstævner har man indtil 1999 testet sportskvinder for at se, om de i virkeligheden var mænd. En af de kvinder, der ikke bestod den test, er den brasilianske volleyballstjerne Erika Coimbra, som genetisk set er en mand. Erika Coimbra har nemlig et mandligt Y-kromosom i stedet for det kvindelige X-kromosom. Men hun tænker og ser ud som en kvinde. Og det skyldes, at hun er født med en fejl, der gør, at hendes celler ikke kan optage testosteron. På Bispebjerg Hospital har professor Bente Pakkenberg studeret blandt andet udviklingen i fostre og deres hjerner. Og det er selvfølgelig som foster, at adskillelsen mellem piger og drenge opstår. Det, man ser på billedet her, det er et foster, som er 7 uger gammel, og man kan allerede se, at der er en højre hjernehalvdel og en venstre hjernehalvdel. De første 8 uger af fostertilstanden ved fosteret ikke, om det er en dreng eller en pige. Men så begynder drengefosteret at danne testosteron, og så begynder der også at indtræde en forskel. På det tidspunkt er hjernen stadig meget lille. Den er ikke større end spidsen eller svarende til hovedet af en knappenål, så vi taler stadigvæk om noget, der er meget, meget småt. I drengefosteret medfører drengens Y-kromosom, at der dannes en primitiv testikel, som straks begynder at producere det mandlige kønshormon testosteron, som gør, at de mandlige kønstræk udvikles, og at hjernen bliver anderledes. Hvordan skal vi kigge nærmere på senere. Hvis fosterets celler ikke kan optage testosteron, så stopper udviklingen mod en dreng derimod. Piger med Y-kromosomet, som Erika Coimbra, bliver altså ikke til drenge, fordi de ikke optager testosteron, mens